er der kun hvide mennesker ude, eller er der også noget rengøringspersonale? Nej, det bruger vi ikke. Det er jo en tradition her på Herpesholm, at man selv skal dræbe de dyr, der er herude. Ikke? Og jeg hørte, at det er dig, der har dræbt strussen. Nej. I har det fra eleverne selv. Lærerne dræber strusse herude. Okay, bare lige mellem os, ikke? Hvilken aktie er mest street? Det kan vi. Jeg tror også bare, det er kål. Det er ikke champagne, det der. Det er vand. Folk får satan, det er vand. Og næste morgen, da de vågnede, var sit 20-indeks faldet med 20 point. Hey, piger, må jeg ikke lave jeres lektier for 1 million kroner? Hvilken møntfod har I opkaldt jeres pony efter? Vi har sgu da ikke nogen pony. Så fik vi afsløret alle hemmeligheder på Herlevsholm, og bekræftet, at det er Illuminati, der styrer ungdommen. Så bang! Pas på, Spiegelhauer!